Schaust du immer irgendwo? Es kommt an. Sådan. Hvad skal I have at spise aftensmad i dag? Nu skal vi jo have svensk pølseret, så hvad skal I have at spise? Er der nogen, der skal have noget lækkert? Hulen er det? Hvad hulen er det i? Men det er jo ikke nemt at vide. Det er det da ikke. Det er det da ikke, jo. Jeg skal spaghetti med pølsebidder, malvandingsfløde og reddet ost, som bliver varme i ovnen. Det lyder til gengæld godt. Skal vi dække bord, imens vi bare står her og venter? Jeg synes, vi mangler noget at tage os til. Lad os få dækket bordet.
Og der bliver bare løst vand nu. Ej, ikke alt det vand. Kæft en hyggelig hule. Jeg skal ikke lige tage jer af, der sår en lampe op i vindueskarmen. Og... det er på grund af støvsugeren, har været i gang. Så står tingene op på de mærkeligste steder. Så skal jeg lige få sat det, jeg bor hernede. Så ser det altså nogenlunde normalt ud. Sådan der, og så ind med dynen, og så er vi der. Perfekt. Så skal vi sætte nogle glas på. Og så en bordskåner, det vil altså måske også kunne nå. Jeg kan ikke se lampen før nu. Nå, så Mustafa, tak for at smide et follow. Og nu jeg skal nok lige få drukket alt det vand der. Skal jeg lige, vi rate stuen. Det her, det var stue. Spisebord. Så køkken. Kan det nå? Og lige pølser på gulvet. En topkarakter. Jo. Det tjener jeg virkelig en topkarakter. Så jeg gulvmad lige nu? Nej. Altså, er vi ikke enige om 5 sekunders reglen, den gælder? Jo. Sparetider. Præcis. Kæmpe sparetid. Lige nu der flexer jeg bare på Ingemann. Ah. Så noget vand over. Hvornår spiser I typisk aftensmad? På grund af, jeg fornemmer, at vi får en lidt tidlig aftensmad i dag i hvert fald. Og lad os lige få drukket alt det vand der. Alt mellem 18 og 21. 16? Har du små børn eller hvad slags? Eller søskende eller nogen? Eller hvad der. Alt mellem 18 og 22. 18-30. Eller altså med mindre det er suppe. Det kan jeg ikke få op på 5 sekunder alligevel. True. Kom helt andet på overfladen, det ender på. Står vi ikke lidt skævt? Oh no. Gay like plus.
arbejde. Og det er der jo nogen, der siger, man skal lade være med i fremtiden. Men det ved jeg ikke helt. Altså, jeg kan godt lide at lave mad, og jeg synes, det er noget sjovt, at det er sjovt at lave. Så hvad...